Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Bella Moda. Her er fat i en super flot og elegant sko, lavet i sort nubuk fra det italienske mærke Bella Moda. Alt er i skin, også indvendigt, og der er en lækker blød sol at gå på. Skoen her har ikke en særlig høj hæl, og har en spids snude med plateau nedunder, så den egentlig ikke føles så høj, som den ser ud. Rigtig, rigtig flot på foden. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.